elektrisk motor. Man behøver faktisk ikke mere. Nej. 18.000 omdrejninger sker hele tiden. Hvem var der hellere vil se en elbil? Til dem der også. Hvis nu der står nogen herude og tænker, kan vide, hvor hurtigt den er til 100, så er det faktisk ikke det tal, som er det sjoveste. Det tal, som er det sjoveste, det er, at en Formel 1-racer sådan generelt set, den går fra 0 til 200 til 0 på 7,2 sekunder.